5, 4, 3, 2, 1. Og træder jeg skyld. Så fik vi gang i dagen, jomfruhummer. Og hvor er det dejligt at se, at det i hvert fald ser ud som om, I har behandlet den ædle råvare med den nødvendige respekt. Det ser faktisk virkelig indbydende ud. Og blot hold, Peter og Jane, vi starter med jer. Hvad har I lavet? Vi har lavet en frisk og en friteret forårsrulle med jomfruhummer og en dip på hummerskaller og soja. Peter og Jane, i en lidt positiv forstand vil jeg sige, I har en lille smule overkæve på jeres tallerken. Jeg synes, at jeg nøjes med en af rullerne, hvis det endelig var. Det har været rigeligt. Jeg kan godt lide jeres friske forårsrulle. Jeg kan godt lide, at I præsenterer jomfruhummeren helt rå nærmest. Få den her sødme med, den her helt cremede konsistens, den kan have. Det, der kan være lidt vildt, det er, at den træder lidt i baggrunden, for det er rigtig meget salt, I har til stede. Pas på med salt. Ja, tak. Jeg kan faktisk lide dem begge. Men jeg er enig med Kasper i, at det her med, om man laver to, eller om man raffinerer den ene, man er i gang med. Der havde jeg nok lagt alt min fokus ned i at bare lave en, som var virkelig bundet flot op og friteret flot. Det eneste, jeg har noget at udsætte på, er jeres ret. Det er salt. Ja, tak. Jeg putter aldrig nogensinde ekstra salt på igen til sidst. Tak for meget. Grønt hold, hvad er I lavet? Vi har lavet en asiatisk jomfruhummer tartar. Natasha og Miamaya, I valgte ligesom at sadle om undervejs. Jeg kan ikke rigtig forstå tilberedningen på jeres jomfruhummer. Det er som om, de ikke rigtig passer sammen, men smager godt hver for sig. Det var bare for at være her, tjomme og sige. Nu er vi nået til dagens sidste konkurrence. Der har vi fundet en helt fantastisk råvare frem til jer. Grønt hold, hvad har I lavet? Vi har lavet en asiatisk jomfruhummer tartar. Natasha og Miamaya, I valgte ligesom at sadle om undervejs. Og det tror jeg faktisk var klogt. Jeg kan godt lide jomfruhummer, når det kommer råt som det her. Fantastisk. Jamen, det kunne vi godt tage til. Så lattet. Jeg kan lide krydringen. Jeg kan lide det spice, der er. Jeg kan sådan set godt lide saltmængden. Jeg savner en lille bitte smule fedtstof. Ja, måske kunne han ikke smage sesamolien. Ja, og måske skulle der have været lidt olie udvendigt. Ja. Og så ideen med de her store urter. Er faktisk svært i så raffineret en ret, hvor alt det andet er meget præcist skåret op. Så når man sådan, tager en lille skefuld, og så får sådan et kæmpe blad koriander med ind. Der skulle I måske også have fundet ud af, skal de plukkes, skal de snittes, skal det vendes rundt sammen med. Men fin og god ret derudover. Miamaya og Tasha, dejligt I sad om. Det her det er en meget kort vej til at lave noget, der er helt fantastisk med jomfruhummer. Jeg kunne faktisk godt savne en lille smule sukker og salt, hvad jeg synes, at jeres smage træder fint frem. Tak for meget. Tak. Troels og Andreas, hvad har I lavet til os? Vi har lavet friske forårsruller med en dip baseret på soja og jomfruhummer. Jeg synes faktisk, det er nogle relativt lækre, små forårsruller, I har fået lavet. Jeg er glad for at se den måde, I har tilberedt min jomfruhummer på. Jeg var ret nervøs for, hvad der skulle ske med den, da jeg var nede ved jer. Fordi det tåler ikke særlig meget tilberedt en jomfruhummer. Og her der fremstår den jo altså næsten utilberedt. Den har stadigvæk cremeheden og sødmen. Ja, så smager han jo det samme som os. Det gør han jo lige præcis, ja.
Han har også nogle rigtig fornuftige smagsløg. Det må de være. Ja, det er det. Jeg kan ikke forstå tilberedningen på jeres jomfruhummer. Hele ideen om at dele dem, flække dem og tilberede dem i skallen til det her, giver ikke nogen mening for mig. Heller tage dem ud, gå på dem, hvor de er hele, eventuelt grille dem, skære dem op bagefter, sådan så de har så meget saft og kraft som muligt inde i sig. De bliver sådan lidt bløde og slaskede, og der bliver lidt for meget dej i dem, og lidt for lidt protein eller grøntsag. Saucen smager godt, men igen, når du så har den her rulle, der bliver så mild, så bliver saucen lidt for kraftig. Så det er som om, de ikke rigtig passer sammen, men smager godt hver for sig. Tak for meget. Altså efter Kasper, der var den rigtig god. Efter Milke, knap så god. Enig. Altså det tænker jeg bare, det var bare for at være her, til at bare sige. Hvis man rammer jomfruhummeren rigtigt, så kan den være fantastisk i køkken. Men det kan også gå galt. Og det gjorde det ikke for nogen af jer. I hvert fald ikke helt galt. Det par, der vinder konkurrencen, og dermed er videre til morgen. Det er helt enkelt det par, der brugte jomfruhummeren på den bedst mulige måde. Jamen, de håber på at gå videre direkte. Over på krydset op på balkonen, ja, så sidder jeg slappe af resten af dagen. Få en lille glas bobler, ja. Og jeg tænker bestemt, det kan være os, vi er de eneste, som ikke har puttet jomfruhummer ind i noget. Så videre til morgen er... Altså vores første konkurrenter, det er klart pigerne. Drenge fik også ros, men ikke i samme fasong. Det er helt klart grundløg. Blot hånd. Tillykke. Yes. Det er utrolig fedt at slippe for elimineringen. Altid sjovt at lave mad. Også det er lækkert at være sikker. Ja, det kunne ikke blive bedre. Vi er mega skuffet. Vi har virkelig været fedt at sidde på balkonen. Ja, ej, vi havde virkelig brug for at sidde på deres balkon. Ja. Og det betyder altså, at det er mellem jer fire, vi finder de tre, der også får lov til at gå videre. Og den, der må forlade Masterchef i dag. Når I mødes om lidt i elimineringsrunden.